Det var den 12. august 2024, at borgmester Hans Østergaard meddelte, at han ikke genopstiller ved det kommende valg til Ringkøbing Skjern Byråd. Der gik ikke mange timer, hvis der overhovedet gik timer, før du, Erik Viborg, meddelte, at du søger og stiller op som borgmesterkandidat. Og det er en byrådsperiode fra 2016 til 30. Havde du fået et tip på forhånd om, at du skulle være klar? Nej, hvad siger jeg? Jeg har fået et tip, det havde jeg som af, men altså, det er jo klart, som gruppeformand, så er du jo tæt på borgmesteren. Og vi havde også haft en samtale omkring, hvor vej pilen pegede for Hans også. Og så det var at sige, at jeg havde fået et tip om det, havde jeg, men jeg vidste godt, at det kunne komme. Ja. Og jeg havde jo taget beslutningen, hvis den kom. Så ville jeg melde ud med det samme, ja. For det var vi helt afklaret om herhjemme. Ja. Så for at undgå noget usikkerhed, så meldte du hurtigt ud? Det gjorde jeg. Ja. Og der tror jeg også, hvis man har taget sådan en beslutning, så skal man få meldt ud med det samme. Ja. Og det gjorde jeg. Ja. Men selvfølgelig var du klar over, at andre også kunne melde sig. Der har været mange i snak, og nu går jeg ind i en er det en valgkamp, I skal i gang med, eller hvad vil du kalde det? Nej, men altså, det er jo, altså, man skal selvfølgelig ud, og hvis folk ved, hvem jeg er, så skal man ud og fortælle, hvem man er. Men det er jo noget, der er sammenligneligt med kommunalvalg. Her er det jo et valg internt i Venstre, blandt Venstres medlemmer, om hvem de mener, der skal stå i spidsen for Venstre til det kommende KB25. Men frem til, hvad er det nu? Til den 23. september, ja. der er I gang med at samle, ja, eller tegne nye medlemmer. Ja, det er. Og det er jo så, du går ud for at tegne nye medlemmer, der kan støtte dig i valget til posten, eller opstillingsposten. Ja. Ja. Men hvordan går det med at tegne nye medlemmer til Venstre? Efter at sige, historisk set, så er det jo altid sådan noget, der er blevet gjort meget i. Ja. Hvis man kigger tilbage, da Ivo Enevoldsen blev valgt. Ja. Da den nuværende borgmester Hans Østergaard blev valgt, der blev også gjort en stor indsats for det jo. Vi kan også følge også noget i det her i Lem, Velling, Højmark, Venstre. Vi går på ingen måde fra dør til dør. Vi har taget nogle sociale medier i brug, og så er det jo lidt det her mund til mund, og ja, det er den måde, det foregår på. Ja. Hvordan det går, det er faktisk knap nok klar over, fordi jeg er helt klar over, hvor mange der har meldt sig ind. Ja. Så der er deadline den 23. september. Ja, 23. september. Ja, ja, ja. Så dem, der har tegnet sig som medlemmer af Venstre inden 23. september, de kan stemme på de kandidater, der så opstiller, ja, til valget. Og det finder så stadig ude i den 24. oktober, ja, i Højmark. I Højmark, ja. Ja. Hvad vil du angive af baggrund for, at du stiller op? Du får en mulighed for at fremhæve dig selv her nu. Ja. Hvad vil du så sige, din bedste baggrund er? Jamen altså, først vil jeg jo sige, at jeg har jo været i byrådet, eller siddet i byrådet i 11 år nu. To perioder som formand for Kultur- og Fritidsudvalget. 3 år som gruppeformand. Det vil sige, at man har siddet med derinde, når vi har haft budgetforhandlinger og hvad vi altså har haft. Altså, så på den måde, der mener jeg selv, at jeg er klædt rigtig godt på. Og som gruppeformand, der skal man jo agere rundt i det hele. Vi er jo en gruppe på 11, og det er jo 11 personer, der ligner hinanden. Det er jo at sige, at man skal jo behandle hinanden forskelligt på en eller anden måde. Så, og det synes jeg faktisk, at det er gået ganske fornuftigt. Og så har jeg bare haft masser af mod til at prøve det her, og det fik jeg faktisk ret hurtigt. Efter, jeg tror, jeg var efter de første 3-4 år i byrådet, tænkte det her. Det lugter mere. Du, når man læser dig på forskellige medier, så vil du gerne kaldes for manden i midten. Ja. Hvad betyder det? Hvorfor har du valgt det? Jamen, ved du hvad, det er simpelthen det er noget, der går helt tilbage fra, ja, hvis vi går over tilbage. Jeg har siddet som formand eksempelvis for Lem Boldklub gennem mange år, hvor jeg har været manden i midten. Og det synes jeg, det er gået igen mange gange i mit liv, det her med, at jeg har været manden i midten. Og jeg synes også, hvis man kigger lidt på det her politik her også, der har jeg også mange gange været manden i midten. Man har været i det her tilfælde, hvor jeg har været gruppeformand, hvor jeg har været formand for kultur og fritid, der har det været manden i midten, der skulle prøve på at få samlingen på det hele også.
Og så derfor er manden i midten ganske fornuftig, synes jeg. Og så bor jeg midt i kommunen også, det kan man også sige jo. Men nu stiller man så kandidater op, og det bliver så afgjort den 24. oktober, når I mødes i Højmark Forsamlingshus. Men så bagefter, så skal I til at stille jeres valgprogram op. Ja. Er det ikke lidt omvendt rækkefølge? Det mener jeg, det er faktisk den måde, vi har gjort det på førhen. Og jeg tænker også, den, der skal stå i spidsen for Venstre, er også en, altså absolut en, den, der skal være med til også at pege på, sammen med alle de andre, selvfølgelig både vores bagland og medlemmer, hvad der skal stå i et valgprogram. Så det er, jeg mener, en omvendt rækkefølge, der gør det på. Hvad har du at mærke, sagde jeg? Jamen, altså ved du hvad, jeg er rigtig, rigtig meget optaget af forskellige ting. Altså jeg er i hvert fald optaget af, at jeg ved, at vi står på tre ben i vores kommune. Vi står på industrien, vi står på fødevarer, og vi står på turisme. De tre ting er alt afgørende for, hvordan vi kan opretholde det fornuftige, det niveau, vi har i vores kommune. Det vil sige, at vi må på ingen måde komme til at halte på de tre ben. Og med det der mener jeg, at vi skal blive ved med at udvikle på de tre ben. Det er vigtigt. Det er fuldstændig grundlæggende, mener jeg, for at vi kan opretholde det, vi nogle gange har. Derudover, så er der jo ingen tvivl om, at hele det her, alle vores mindre skoler, alle de muligheder, der er vigtige for mig. Jeg er jo også en, Lem er jo, hvad bor vi, 14-1500 her, kalder os en landsby, jeg ved lige, hvornår det skiller, men jeg kommer i hvert fald fra et mindre samfund, hvor jeg kan se vigtigheden af at have en skole eksempelvis, og have nogle gode, idrætsfaciliteter. Og jeg tror jo på, at hvis vi sørger for, at vores børn og unge mennesker, de har en god tid, så langt de bor i vores kommune, så er der også en mulighed for, at de kommer tilbage, når de har været ude og læse forskellige steder, når de begynder at etablere sig med familie og ting. Det var faktisk så ringe at være i Ringkøbenskjern Kommune. Men har du, nu har du siddet i byrådet i 12 år snart, når den her periode udløber. Du er på 11. år nu, men du når i hvert fald de 12, skulle vi gerne håbe. Ja, det ville være træls. Ja, nemlig. Nej, men vil du sige, at kommunen er blevet mere harmonisk i løbet af de 12 år, eller er der stadigvæk de gamle kommunegrænser nager de? Ved du hvad, det bliver bedre og bedre. Det er der ingen tvivl om. Det er sjældent, man oplever de her kampe mellem kommunegrænserne, synes jeg. Der kan der være nogle sager, der engang man kommer op, men det bliver bedre, og det skulle det også helst blive. Altså, vi skal jo agere som en stor kommune også, og acceptere, at det, man måske har i Ringkøben, det behøver man nødvendigvis at have i Hvidebæk også. Men helt tilbage i 2007, der laver man den der tvangssammenlægning af Ringkøben Skjern, altså de gamle kommuner, der nu er Ringkøben Skjern Kommune. Men er vi helt færdige med at lægge kommunerne sammen? Det ved jeg simpelthen ikke. Det kan jeg svare på. Det tror jeg. Altså, jeg kunne forestille mig, at vi skulle lægge sammen med andre kommuner. Men der er jo langt fra Vedersø og så til Lyne. Det er der. Og det er også, at vi er jo Danmarks største geografiske kommune, så vi er jo en stor kommune i forvejen. Og det er også der, hvor vi sådan tænker, okay, kan blive lidt udfordret. Det må vi bare konstatere. Ja. Så manden i midten, han vil også skabe større sammenhængskraft i kommunen? Ja, han vil i hvert fald blive ved med at arbejde på, at der bliver større sammenhængskraft. Ja. Noget af det, som du har med at gøre, det er jo driften af de kommunale haller. Ja. Og vi har jo rigtig mange af dem, også fordi vi er en stor kommune, men også fordi der er en god tradition for, at næsten hver by skulle have en hal. Ja. Så nu hænger vi på nogle regninger der. Hvordan ser det ud? Altså nu har vi jo, vi har jo to årlige møder med alle vores haller, hvor vi ligesom også tager temperaturen på, hvor er vi henne. Det er den ene ting. Næste er jo, at jeg jo ofte er i kontakt med mange af haller. Jeg vil sige, at der er ret langt fra en centerleder til en formand for kultur og fritid. Det er jo en direkte telefon. Så derfor er jeg jo tit i kontakt med dem. Og altså, min helt klare indtryk, det er, at det går rent faktisk rigtig godt lige i øjeblikket. Og når jeg siger øjeblikket, det er jo selvfølgelig, hvis det er sådan, vores børntal, de bliver ved med at falde, som det godt kunne se ud til, jamen så klart, så bliver belægningen på hallerne også mindre. Og det er jo selvfølgelig det, der bekymrer en. Men så kan man selvfølgelig også sige, at jamen, der bliver jo flere ældre, jamen så er det også der, man skal til at slå ind på at sørge for, at vi får aktiveret dem mere og mere.
Og det er også en del af vores politik i kultur- og fritidsudvalget. Men så sker der det lige pludselig, at der går hul i pengekassen på Skjern Kulturcenter, eller det, der hedder, det gamle, der hedder Skjernhallen. Ja. Men hele den håndtering af sagen, som endte med, at de fik 9 millioner eller sådan noget i den retning, dem blev trukket væk fra kultur- og fritidsudvalget? Jamen, det gjorde den. Altså, det er jo, det ender jo med at blive en større sag, jo. Ja. Og hvor borgmesteren også var med ind over jo, i den grad endda. Ja. Og jeg mener også, en sag som den, der er så stor, den bør også at ligge i økonomiudvalget. Ja. Der, man kan sige, i kultur- og fritidsudvalget har vi jo budget til sådan noget som det her, jo. Ja. Så ja, der var jeg selvfølgelig med ind over, jo. Ja. Men nu ligger der så et regnskab, og der er stadigvæk underskud. Så er det noget, I følger op på, eller er det økonomiudvalget, der stadigvæk har hånd på det? Det er vores økonomiansvarlige i kommunen. Vedkommende følger op på det, sammen med hendes stab på månedlig basis, sammen med ledelsen i Kulturcenter i Skjern. Ja. Når I nu skal til at og skrive et nyt valgprogram for den kommende periode 16-30, kigger I så ikke på, hvordan er det gået med at overholde det valgprogram, som I lavede i 21? Jo, det gør man. Altså, man evaluerer jo hele tiden på sit valgprogram, og specielt når man skal til at skrive et nyt valgprogram. Ja. Så det gør vi. Men det er jo skrevet noget, fordi for eksempel lovede I jo lidt, at der skulle, eller I lovede, at der ikke skulle være flere udpegede pladser til vindmøller. Ja. Det er jo sprunget lidt. Ja, uden at lige helt kan huske helt ordvalget i vores kampprogram, så tror jeg også, der står, at vi vil være med fremme omkring Power2X, den del. Og vi vil være med omkring repowering, det vil sige, at eksisterende møller kan vi pille ned og sætte nogle større op. Så nogle ting, kan man sige, altså jeg tror også, det er jo det, der er med en valgprogram, det er jo også lidt, hvad både øjne læser og hører. Det er ligesom at have et budget, fordi det er rart, så ved man, hvor meget man er ved siden af. Ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Ja. Men på den anden side set, altså, det er jo også fordi Megaton er lige pludselig havnet som et kæmpe projekt i kommunen. Hvad mener du om det? Jamen, ved du hvad, altså, jeg vil godt lige prøve at starte en anden sted omkring Megaton. Altså, der har der jo været skrevet og sagt mig omkring Megaton, siden det blev produceret. Altså, hele det her, det starter jo med, at der er en telefon, der ringer inde på borgmesterkontoret, og han tager den og siger, det er hans Østergaard. Der er der en i den anden ende, der siger, ved du hvad, vi vil gerne investere ikke sådan mange milliarder i jeres kommune. Det er der, det hele starter. Og hvis man bare er sådan lidt, altså, en borgmester vil selvfølgelig sige, det vil vi da gerne høre lidt om. Og det er der, hvor det er startet. Første møde, vi har, borgmøde, vi har nede i Tarm, der er der jo langt størstedelen lige rendet rundt med armene over hovedet, der tænker, det her, det ser bare rigtig spændende ud. Tænk en gang, hvad det er, vi kan være en del af. Og så sidenhen, der er jo klart, så begynder det også, og også både for os politikere, men også for befolkningen, at finde ud af, puha, 4.000 hektar, det er godt nok rigtig, rigtig meget. Ekstra antal møller, det er rigtig, rigtig meget. Nu er det jo endt der, før sommerferien, der blev en enig, eller i hvert fald 28-12 var ud af 29 medlemmer enige om, at nu prøver vi i går med 1.000 hektar, og ser, hvor langt det kan gå. Altså, det er det, der skal til Power2X-delen. X og plus 30 møller, tror jeg, det er. Noget af det vil så være repowering. Og det er jo der, vi er lige nu. Og det er jo faktisk rigtig, rigtig tidligt i processen, det her. Fordi at, jeg tror også, jeg har sagt flere gange offentligt, jeg kommer til at trække nogle projekter ned omkring nogle lokale samfund, da jeg ønsker det. Så nu skal man ud og have den dialog med lokale samfundene omkring, om det er noget, man kan finde ud af sammen, det her. Og hvis det er det, jamen så må det jo falde. Sådan har jeg det lidt. Men hvordan finder man ud af, om lokalsamfundet er for eller imod? Altså, der bliver samlet underskrifter ind i øjeblikket. Ja. Men vil det ikke være mere passende måske at lave en folkeafstemning? Ved du hvad, jeg har faktisk selv været inde og selv rører det ved på et tidspunkt, tror jeg, udtaler mig til Dagbladet omkring det med folkeafstemning. Den har jeg nok trukket lidt i land igen. Hvad bliver det næste, så vi skal stemme om? Der kan blive mange, mange sager, vi skal stemme om så. Og der skal vi trods alt huske på, at der er valgt 29 byrådsmedlemmer, der skal tage nogle beslutninger også. Dog skal vi hele tiden huske at være i dialog med vores borgere. Og det er jo det, vi prøver på, eller det, vi vil gøre her også. Så folkeafstemning, nej, jeg tror helt, det holder. Så kan vi komme til at holde afstemning omkring mange ting, jeg er bange for.
Noget af det, som er meget op i tiden, det er jo kunstig intelligens. Ja. Som måske engang imellem udarter sig lidt til kunstig viden. Ja. Men hvis man nu forestiller sig, at det kunstig intelligens, det udvikles, og det er kommet for at blive, ja. Tror du, det vil ændre vores samfund inden 2030? Det vil ændre noget, det er der ingen tvivl om. Hvor det vil ændre hen, det er jeg stadigvæk lidt i tvivl om. Men det er jo spændende at følge lidt. Nu har vi jo set det lidt også, man kan sige, nationalt, specielt inden for politik, der også, ja. Hvordan nogen de har brugt det også. Og ja. Det vil jeg sige, det skal bruges på den rigtige måde. Ja. Hvis du er jo selv medarbejder i en stor industrikoncern, ja. Og alle store virksomheder siger jo, at kunstig intelligens er noget, de skal bruge. Jamen, og det kommer jo også for at blive det, der er ingen tvivl om. Ja. Men nogle ting kan man jo godt være nervøs for. Ja. Vi var jo også nervøs, dengang den første mobiltelefon kom. Ja. Eller hvad det nu var, så det skal vi lige lære, eller vi skal vende os til det. Ja. Du nævnte før, at en af de store opgaver i politik, det bliver at sikre, at befolkningen ikke... en af opgaverne bliver at sikre befolkningens vækst, ja. Og de unge flytter tilbage til, ja. Til kommunen. Hvordan tror du, vi skal håndtere det? Jamen, jeg var lige lidt inde på omkring det her med, at vi i hvert fald skal sørge for at give dem en god oplevelse, de unge, børn og unge mennesker, mens de er i vores kommune. Ja. Det er helt sikkert. Og det synes jeg faktisk, vi gør. Hvis vi tager på det område, jeg har haft lidt at gøre med i fritidsområdet, også kultur og fritid, der går det så ringe. For at sige, det går faktisk rigtig godt, synes jeg. Og det næste er jo så, at vi har jo gang i det her Exil Vestjyde projekt, som vi har haft gang i en del år. Og jeg tror på det. Jeg tror på, at det bærer frugt. Jeg har selv været med ude til 3-4 arrangementer sammen med kommunens folk, sammen med de unge mennesker. Og når vi kommer ud, så har de altså interesse i at høre, hvad der er, der foregår i deres kommune. Vi har nogle af vores unge mennesker, der laver de her Exil Vestjyde fodboldhold oppe i Aarhus og i København. Jeg har faktisk selv en dag, eller vi har vores datter, hun satte sig i spidsen for at lave det første pigehold i Aarhus. Okay. Så altså, de er interesseret i, hvad der er, der foregår. Og jeg kan også passe, at nu kan vi tæmme vores egne børn, når de kommer hjem. De bor i København og så i Aarhus lige nu. Ja, når de kommer hjem, så vil de jo gerne høre, hvad der foregår. Og tit op, så tager vi da altid en tur rundt i kommunen for at se, hvad der foregår. Så jeg tager til Søndervis, og Søndervis får en is. Ja, det, jeg vil nok sige, det lige Søndervis, vi tager til. Der er nok andre steder lige nu. Ja. Men det er jo, altså, hvis man kan knække den der med, hvordan vi får den tilbage, så... det bliver der arbejdet på hele tiden. Men det, der sker i øjeblikket, er jo nærmest det, at det er indvandring fra Østeuropa, ja. Hovedsageligt, der fastholder vores befolkningstal. Det, og hvad giver det her udfordringer på kultur- og fritidsområdet? Fordi det kunne jo godt spille op til jer, at I skal komme med nogle løsninger der. Ja. Ved du hvad, altså, der er, hvad man kan sige, for fremfældet sige vores... der kommer ud fra, altså der kommer til vores kommune og bor og har børn, de dyrker altså idræt. Ja. Og i den by, jeg bor i her i Lem, også når jeg tager gymnastikopvisning op i Lemhallen heroppe, så kan jeg jo se, at der er også østeuropæiske ledere, som går forrest. Ja. Og der har man har jo lidt en anden, lad os tage Ukraine. Det var meget elitepræget over. Ja. Og her er vi jo en helt, helt anden sted. Det er jo bredt idrætten, der fylder allermest. Og den skal de nok lige lære rigtigt at få ind under huden. Ja. Men nu som her i Lem, også der har vi faktisk rigtig mange ukrainer. Ja. De passer rigtig godt ind i vores by. Frem til den 24. oktober, ja. Der er du sådan lidt en intern valgkamp. Ja. Skal du ud og møde nogen af de andre? Er du til møder i Venstre Vælgerforeninger rundt omkring? De, der gerne vil have besøg af mig, der kommer jeg gerne. Ja. Og det har jeg også været. Lone Andersen i Lyne har meddelt, at hun også stiller op. Ja. Vil I være at finde på fælles valgmøder? Det er jeg faktisk i tvivl om. Jeg tror på, hvis sådan, så tror jeg, det er bedre, at man tager ud og snakker med de lokale foreninger. Hver for sig, og så venter med krudtet, kan man sige, til den 24. oktober. Så. For I er jo stadigvæk i samme parti. Altså, fuldstændig. Det kan jo ikke have så mange forskellige meninger. Ved du hvad, jeg tror faktisk, det stikker helt af det her. Nej. Jeg tror, vi ligger tæt op ad hinanden. Ja. Og jeg vil også sige, uanset hvem det er, der bliver valgt den 24. om det bliver Lone eller mig, eller måske en helt tredje eller fjerde, nu kan vi kan forholde os til det, vi ved nu, ja. Så er jeg i tvivl om, at så vil Venstre få en stærk
borgmesterkandidat, som jeg er sikker på, vil kunne være med til at vælge, eller i hvert fald gøre, at Venstre får en ganske fornuftig valg i KB25. Ja, for det er jo et vigtigt valg for Venstre, fordi med splittelsen til Danmarksdemokraterne, ja, og Moderaterne, ja, så er der ligesom gnave fra to sider. Ja, der er gnave mange steder, synes jeg. Ja. Lige nok som du siger, så er der jo Danmarksdemokraterne. Der er jo der er Konservative, der er Moderaterne, ja, der er Liberal Alliance, der er Kristendemokraterne, ja, der er DF, ved vi heller ikke, hvor vi har en, der er Nye Borgerlige. Ja. Altså, der er jo mange derovre. Ja. Så jeg heller er i tvivl om, at når vi kommer efter kommunalvalget i 2025, så vil den politiske himmel se anderledes ud. Ja. Altså, jeg tror, der er kommet flere partier i spil. Ja. Så, og det er også derfor, jeg siger, at jeg mener, at jeg er manden i midten. Jeg mener egentlig faktisk, det er mig, der kan samle det her, ja, til noget, der er ganske, ganske fornuftigt. Glæde for vores borgere her i Ringkøbsgang Kommune. Så du satser også på at være manden i midten efter, ja, kommunevalget? Ja. Eller bare stillet op. Nej. Så, jamen... Erik, du skal have tak, fordi du tog dig tid til at medvirke her i vores udsendelse. Ja. Og, tak, fordi jeg fik lov. Ja, og god fremgang med dit arbejde og din indsats. Tak for det.